Jeg står her i Aarhus Universitetspark med et tomt lærred ved siden af mig, fordi jeg har aldrig rigtig prøvet at male før. Og jeg tænker, det er sjovest at prøve noget nyt sammen med andre mennesker, så jeg håber, der er nogle andre herude i parken, som har lyst til at være med til at smide et par klatter i dag. Jeg føler, at det er lidt ligesom at træde ud på sådan en nyfalden sne, det her. Altså, når der lige er faldet ny, frisk sne, og det ser simpelthen så flot ud, og så vandrer man bare ud og ødelægger det fuldstændig. Det er sådan lidt det følelse nu, fordi jeg er rimelig sikker på, at det, jeg får lavet her lige om lidt, det kommer ikke til at blive særlig kønt. Hvad er det værste, der kan ske, ikke? Here we go. Hvad så? Det er en cirkel, så er vi sgu i gang. Vi har ikke hele regnbuen her i dag, farvemæssigt. Så jeg tror, vi skal se, om vi kan huske noget af det, vi lærte i folkeskolen og i børnehaven omkring farvekombinationer. Lad os se, om vi kan finde ud af at lave en grøn. Jeg ved sgu ikke helt, om jeg kan huske det. lad os give det et skud. Gul og blå. Er det sådan, man laver grøn? Nu har jeg jo blå på min pensel. Hvordan gør I det her, malermennesker? Så skal det kan vi ikke komme af. Gul og blå. Jamen, så skal vi have blå på alligevel. Okay, så vi tager først noget af den blå her. Ja, jeg ved ikke, hvor meget. Der er ret meget her. Så tager vi noget af den gule her. Altså, er det der ikke grøn? Det tror jeg har det som om, jeg har spoleret den anden gule herovre nu. Er du klar? Prøv at se det her. Jeg tror gerne, jeg vil have fat i nogen, der er lidt dygtigere end mig til det her. Har du travlt lige nu? Oh shit. Okay, held og lykke med eksamen. Undskyld. Har I tid? Hvad hedder du? Laura, yes. Laura, hvor meget har du malet i dit liv? En del. En del? Da jeg var lidt mindre. Lidt malebog også. Ej, hvor hyggeligt. Er vi måske så heldige, at du har lyst til at kaste en streg på vores lærred herovre? Så der er totalt fri leg, Laura. Du kan bare gøre lige, hvad du vil. Altså, ja, vi er alle sammen sådan malenybegyndere, så du ved sikkert mere om det, end vi gør. Okay. Jamen, så tror jeg lige, at jeg blander 2 farver i den anledning. Du ved, du skal være så velkommen. Altså, vi er der, hvor vi stod før og snakkede om, hvordan nu er man laver grøn. Så. Det er dengang, jeg kan tegne en streg, faktisk. Altså, jeg vil sige, Jeg vil sige, at det er en meget nice distraktion fra at bekymre sig om alt muligt andet. Hvad hedder du? Jeg hedder Ella. Ella, har du malet meget i dit liv? Det har jeg faktisk. Mere end jeg har malet, faktisk. Okay. Ja, det var faktisk også forældrene, der meget foreslog det. Ja, lidt arkitektur- og designforældre. Det er obligatorisk. Ja. Du tænker det som en god ting, en god del i barndommen? 100%. 100%. Ja. Hvad skal vi have gang i her? Jeg tror, det bliver noget lidt abstrakt stjernesituation. Det er faktisk mest arkitektur, for at være helt ærlig. Så jeg er ikke så ofte ude i det abstrakte, som I måske kan fornemme her. Jeg tror, det er det her, vi gør. Jeg har gået på sådan noget kunsthøjskole. Ja. Hvilken stil var det, du var ude i på højskolen? Det var ikke noget specifikt. Jeg har faktisk mest lavet skulptur, så jeg har faktisk ikke malet så meget. Sådan noget ler, eller hvad er vi ude i? Så. Det kan man vel også male? Ja, det kan man sige. Har du en strategi for dagens klatteri? Bars. Bars. Min strategi er at prøve en ny farve, som jeg ikke kan se der. Du forbinder de forskellige værker lige nu? Så forbinder vi det, og så kan folk jo komme og drage inspiration for det og køre videre derfra. Så kan vi male det over, så nu får vi alt det sorte ud, og så kan vi lægge noget positivt ovenpå, var min tanke. Sagde du lige, så får vi det sorte ud, og så kan vi lægge noget positivt ovenpå. Altså hold kæft, det var en vidunderlig sætning. What, det her ligner nærmest sådan et ansigt, der har sådan en slangetunge, sådan kan du se det? Det er jo sådan malet af 3 forskellige mennesker.
Og så knytter de ligesom en historie sammen. Det er sgu da smukt. I like it. Oj. Sådan er et smil her, så måske så er der nogen, der kommer og tegner øjnene bagefter. Der er virkelig noget om det der med hende, der hun sagde før også med, at det er sådan lidt meditativt næsten. Det er ret rart bare at fokusere på noget, som sådan er uden for en selv. Det er ligesom, når man snakker med andre mennesker. Det er ligesom om, man ser lidt stadig sig selv igennem deres øjne. Men det er lidt svært at finde sig selv i et maleri. Man bliver lidt lost. Det er dejligt. Det er rart at få tabt sig selv lidt i the moment nogle gange. Prøv at se det her. I'm going crazy. Det kan være, man burde male mere. Er det, hvad jeg har inde i det der? Det er meget kaotisk, ja. Shit. Men så kommer det måske ud af systemet. Det kan være, det er det, der er ligesom er det terapeutiske i det. Ja. Jamen altså, jeg tror, der er en person, der har lavet den der. Der er en person, der har lavet den der. Den der. Det var faktisk mig. Det var faktisk mig, der gik lidt amok. Jeg har simpelthen lige brug for at komme ud med det. Altså, det... Sådan er det nogle gange. Måske er at male det lidt ligesom at græde. Nogle gange, så skal det simpelthen bare ud. Så får man det bedre bagefter. Jeg gad godt at sige sådan, jeg håber, at vi lige helt tilfældigvis vil støde på blank, og så indsætte en eller anden kendt dansk kunstner, men vi er simpelthen der, hvor jeg tror ikke engang, jeg kan nævne 5 kendte danske malere, så det fungerer ikke rigtigt. Vi har de der Skagensmalere, som hedder... Dem kommer måske ikke til at møde her i Uniparken. Johnny Madsen. Ja. Jeg tror faktisk, de eneste malere, jeg kender, det er dem, som jeg kender fra mit eget liv. Min farfar, han malede meget. Han malede rigtig mange portrætter, faktisk. Sådan nogenlunde fotorealistiske. Og så lige før han døde, så begyndte han at gå over i det abstrakte. Det var ligesom om, at der sker et eller andet, når man nærmer sig den tid af ens liv. Det er interessant, synes jeg. De hænger i hvert fald derhjemme i min stue. Jeg er glad for. Hvad gør man som kunstner, når man ligesom når det der punkt, hvor at den kreative strøm, den stopper med at flyde? Altså, skal man så bare lægge penslen og gøre noget helt andet? Skal man lige tage nogle armbøjninger og slå en koldbøt? Hvad gør man? Det er første gang, det sker for mig, det her. Sådan, den er gået helt i stå. Det er tid til malepausen. Der er jo mange store kunstnere, de har jo søgt inspiration i naturen gennem tiden. Så jeg tænker, jeg vil prøve at gøre det samme. Hvad vil du male? Jeg føler dig. Ja, back to it. Har du malet meget i dit liv, Sofie? Ja, smule. I hvilken forbindelse? Det er bare sådan noget hyggemaling. Ja. Hvad plejer du at male? Så en speciel stil eller type? Eller? Nej, bare alt muligt. Random, ja. Ja. Jamen, det føles meget godt. Det er, når jeg lige sådan keder mig lidt, så tror jeg, at jeg maler. Ja. Jeg hedder Michelle. Jeg er Emil. Har I et forhold til det der med at male i jeres liv? Har I malet før, eller? Nej, jeg har ikke gjort mig så meget i det. Heller ikke rigtig, nej. Sådan, som barn og billedkunst, men ikke noget sag. Det er ikke sådan din store brændende passion, som sådan? Nej, det er det ikke. Ved jeg, det er en perfekt mulighed for at prøve det sig i dag. Altså, det er også første gang, jeg maler i dag, så er vi i samme båd. Om jeg har malet meget eller dig? Nej, bare Nå. Lidt. Jeg troede, har du malet mig i dit liv? Det har jeg. Det ville være et sygt spørgsmål lige sådan. Nej, men du har ikke malet så meget? Ja, det ved jeg ikke. Middel, tror jeg. Middelmaling. Ja. Men i hvert fald, du har lejligheden i dag til at lige bare få måske en hævet lidt over middel. Hyggemaling en gang imellem. Ja. Hvordan føles det så at male lige nu? Det føles egentlig meget godt. Jeg kan godt lide den måde, man sådan, kobler lidt hjernen fra. Har du samme oplevelse, Helene? Ja. Ej, jeg vil sige, jeg tænker lidt over de her strøg, jeg laver med penslen. Det er ikke ubehagelige tanker, der dukker op? Nej, det er meget skønt.
Hvad med dig? Har du malet i dit liv før? Ikke, nej. Jeg har ikke. Ikke sådan det store. Hun fordrer en eller anden form for æstetisk udfoldelse på et eller andet plan, men nej. Ikke egen sådan fri vilje der. Det er da bare rart. Og så lige herud til søen. Det er da bare lækkert. Det skulle man gøre noget oftere. Altså, det er faktisk lidt vildt. Der er ikke en eneste, jeg tror, der har måske været mere end 10 mennesker. Der er ikke en eneste, der har malet en and endnu. Men jeg har tegnet et ansigt. Så kan man bruge, hvad man vil til det. Det der kommer fandme også til at tage tid at tørre, den der... Jamen, det er faktisk, fordi jeg lærte det væltede, og så greb vi det, og så landede den lige der. Vil I beskrive, hvad det er, I har malet? En minimalistisk dykand. Og jeg har malet en karpe, fordi at der er karper ud over det hele i søen. Jeg kan huske dengang, da jeg var yngre. Tilbage dengang, da jeg stadig gik i gymnasiet. Der kæmpede jeg virkelig meget med søvnløshed. Jeg havde virkelig svært ved at sove, og det tog virkelig meget af mig. Så når man ikke sover, så ligesom man kan ikke grine, man kan ikke græde, man kan ikke elske, man kan ikke være nogen. Man er ligesom bare et vågent koma, hvor man bare går rundt fra A til B. Og jeg kan huske, at jeg sad en aften derhjemme, og det var endnu en af de der nætter, hvor jeg bare tænkte, gud, får jeg noget søvn i dag, og fuck, det blev endnu en dag med 2 timer søvn. Så tilfældigvis, så støder jeg på den her fyr med sådan en kæmpestor afro, og jeg kan bare huske sådan lyden af den, af penslen, der sådan skrabede på lærredet. Og det var ligesom ren energi, det skulle bare klik. Og sådan siden da, jeg kan bare huske, at jeg brugte virkelig mange nætter. Jeg ville bare sætte Bob Ross på, The Joy of Painting, og så ville jeg bare virkelig få en god nats søvn. Altså, jeg har ikke malet særlig meget, men jeg havde faktisk kunst. Jeg er gået i tysk skolesystem. Jeg havde det faktisk i 9. og 10. klasse, og jeg dumpede begge gange. Så jeg er ikke særlig begavet, vil jeg sige. Kan man godt vurdere kunst på den måde? På en karakterskala, kan man putte det på kunst? Altså, det gjorde de i hvert fald, og jeg tænker nok, de havde ret. Så. Okay, fair. Ved du hvad? I dag, så kan du prove them wrong. Altså, jeg vil sige, på grund af delte gener, så er vi mindst lige så dårlige. Så der er ikke så meget at komme efter her. Men nu hvis I kombinerede jeres evner, altså sådan malet samme sted på samme tid, måske ligesom minus og minus, det giver plus, så I så ikke I kunne udligne? Nej, jeg siger det sådan, der er fandme ikke særlig meget at kombinere. Men hvad sker der så med det her smukke fællesmaleri? Hvor meget tror jeg, vi kan sælge det for på Aros? På Aros, efter mig og Anton, vi er færdige med det her, så kan jeg garantere jer, at det bliver meget mindre værdifuldt. Ikke noget mod kunstværket. Jeg siger, at det er 5 øl på Le Coq, I får for det her. Og måske et Aarhus-sæt et andet sted. 5 øl på Le Coq. Det kan være, at vi skal gå ned på Le Coq og aflevere den her, og så spørge, om vi kan få 5 øl. Det tænker jeg. 100%. Tak til alle, der var med her i dag, og lige sæt en streg. Det sætter jeg meget pris på. Undskyld. Vil jeg kunne få 5 øl for det her værk? Måske? Hvis det bare var mig, ja. Men jeg står til regnskab over for min boss, og der er kamera deroppe. Wow, så du vil faktisk mene, at det vil være 5 øl hver? Ja, det vil jeg mene. Men altså, lad os sige ud fra vores egen øl, så tror jeg da, vi har en ny Hans Krull her, så i hvert fald 6 bajer. 6 bajer? Fuck, hvor sindssygt. Okay, wow. Men du er ikke klar til sådan at ligesom at lave en transaktion lige nu her? Desværre nej. Okay. Jeg måtte lige give det et skud. Tak for det. Så det lykkedes ikke at komme af med det i dag. Men alligevel 6 øl. Men jeg er også jeg er en anelse lettet, fordi jeg føler heller ikke helt, at jeg er klar til at tage afsked alligevel. Der er så meget, vi ikke har gjort sammen.